Jeg er uddannet møbelsnedker, og jeg har arbejdet som det i 20 år. Min far han var entreprenør, og siden jeg var lille har jeg altid løbet i vejen for hans håndværkere på byggepladserne. Min bedstefar gik på valsen i Schweiz som møbelsnedker, og jeg tror, det er de to, der har inspireret mig til det med at bygge og snedkerere, og i øvrigt have en stor tro på, at alt kan lade sig gøre. I dag er jeg Silvan med min søn og købt materialer. Vi skal hjem og lege. Så har vi fået slæbt materialerne op, og det foregik selvfølgelig op igennem gelænderet, fordi man kan jo ikke få dem op igennem opgangen. Det er der sikkert nogen, der har prøvet før. Men det er dejligt for mig en gang med at genbesøge snedkeriet her. Min søn er lige flyttet hjemmefra, så kan jeg få lejlighed til at bruge mine snedkerskills. Han skal bygge en væg, og den bygger selvfølgelig med lægter, fordi at alt det der moderne noget, det er jo ikke noget for en snedker. Ej, jeg synes jo bare, det er sjovt. Men ellers så byggede jeg mit eget hus for 15 år siden, mit eget Trelleborg-hus. Og ellers så har det mest været sådan små dimser. For eksempel her i foråret 17 var jeg med i en udstilling inde på Designmuseet sammen med min møbelsnedkerforening, hvor vi lavede små snedkerlæggerier. Men det er jo rigtig sjovt at lave sådan noget her med lidt store armbevægelser og få brugt lidt fysik, sådan at man ikke sidder og ruster sammen på foran computeren hele tiden. Så det er i hvert fald noget, jeg synes er mega sjovt.